Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg vise jer, hvordan man kan lave en vase. Altså, jeg har taget en plastikflaske, og så har jeg taget en ballon ned i, og puttet det her udenpå. Og så tager man forsigtigt noget vand, eller ned i. Og så tager så blomsterne, så kommer man for meget i, hælder man lidt tilbage. Og så tager man de blomster, man har fundet, og bare putter ned i. Så skal jeg lave en vase. Og så kan man give den til sin mor, eller stille den på sit værelse. Og det er sådan, man laver et vase. Farvel alle sammen, og vi ses i næste video.